Nu. En neonfisk får røvl i mellemøret. Efter en rebellion står igen på Islands øde stepper, mens et hammernorgel spiller dur på en badestrand i Tahiti. En gynækologs fumlen gør en tagrende gravid i et univers af flakkende farvekombinationer, hvor terracotta-potter hopper rundt i en hinkerode på en ishockeybane. Cykeltyve masturberer voldsomt i ligusterhækken, da et drivhus stønner med en ituslået røde hoved, hvor Elvira Madigans hvide kjole bliver smurt ind i lammepostej. En nyfødt skvalderkål driver gæk med arbejdstilsynet, som holder pandabjørne for nar. Et rødt penalhus for en sky af rendestensmus til at hoppe på verdens tag med en ostepølse i baconsvøb. En antropologisk undersøgelse af krumtapaksler for retten i Lissabon til at erklære sørgedag i februar. Og en odontologisk isflage river sig løs i Kazakhstan, mens en vindbøjet bombasse flyver imod et skamben. Endeløse horder af nøgne salamander kommer til Føtex for at powershoppe, mens bussemænd danser lambada på bondemandens isse.